Kender du nogle muslimer, og føler du de er anderledes i forhold til dig? Ja, jeg har et par venner eller bekendte, og nej, jeg føler ikke de er anderledes i forhold til mig. Vi spiser det samme til morgenmad, vi griner det samme, og vi har det godt sammen, så jeg føler ikke de er anderledes, nej. Er du bange for muslimer og terror? Nej, jeg er ikke bange for muslimer, men jeg har det sådan lidt mærkeligt over terror. Det kan da godt gøre mig sådan lidt bange, og i hvert fald lige når det sådan sker, så tænker man jo meget på folk, der er dernede, og hvad så hvis man selv var der og sådan noget, og om det var ens egen familie, der døde. Så jeg vil ikke sige, at jeg er bange for muslimer, jeg er heller ikke sådan bange for terror, nej. Hvad tænker du, når folk siger, at muslimer er skyld i alt terror? Altså, jeg tænker, at det er forkert at sige, fordi det er jo ligesom ikke alle muslimer, som har en indflydelse på terroren, som for eksempel er sket i Paris, København eller andre hovedsteder. Det er jo kun de muslimer, som har gjort terror. Det skal jo ikke gå ud over hele den muslimske tro. Det kan jo lige så godt være nogen fra kristendommen, der har gjort det. Og så er det jo så spørgsmålet, om det så også vil gå ud over hele den kristne tro.